Okay, lad os bare få solgt det her brød. Hej så alle sammen, og velkommen til. I dag der sidder vi herinde på Prison Life, og det er faktisk lidt sent. Der er ikke super mange inde lige nu i hvert fald. Og i dag der har jeg tænkt mig at optage en lille video. Jeg har ikke spillet så super meget herinde. Jeg havde mistet lidt lysten, men lad os håbe, det kommer tilbage i hvert fald. Men jeg har fået skaffet en hel del. Jeg har fået alt det her brød, og jeg har fået det her gear i en donation. Og jeg har fået nogle paletter, som jeg tænker, vi skal tjekke ud. Men i hvert fald, jeg tænker, at til at starte med, så tænker jeg, at jeg vil vise lidt rundt. Det her Jeppes, jeg selv, og vi har to vaksæt lige nu. Det ene fik vi doneret, eller jeg fik det doneret, og det andet har vi simpelthen lægget en med. Og så har vi Mikkel selv her, den er super fin, jeg kan lige høste. Så har jeg fået den her celle, jeg tror ikke jeg har vist det, men jeg har simpelthen fået en af de bedste celler. Jeg har weed hernede, jeg har weed her og der. Så har vi flaske celle her, og den er super fin også. Ja, der er også noget weed. Så har vi stenernes celle, og den er også super fin. Der er også noget farm. Og så har vi guldet celle, og der er farm både her og ovenpå. Og det tror jeg faktisk var det, vi havde af celler. Men jeg tænker, at... hej tjener. Hallo. Han har også en YouTube-kanal, han filmer vist også indenfor. Vi skal ned og have solgt. Jeg håber, vi virkelig giver med nogen. Jeg tror, jeg tager vagtgear på, fordi... YOLO, altså jeg vil ikke dø. Så jeg tænker, vi tager fuld vagtgear på. Og så lad os lige holde en pickaxe i hånden, så den her. Og så skal vi også lige, vi tager bare seaten med, fordi det er jo easy ekstra penge. Og så tager vi lige putterbrød derop. Og så har vi sådan her, så er vi klar. Jeg tænker, ham er ham der. Jeg kan ikke lige vagten, de følger bare efter en. Det er helt vildt. Så ham der, han følger mig bare hele vejen. Det er lidt creepy, synes jeg. Men lad os lige komme over til casino og så få åbnet de her to keys. Så ja, lad os lige trykke der, og så lad os. Jeg håber ikke ham der, han løber mod BM. Men jeg tror godt, jeg kan flække ham. 7.000, super fint. Please. De har ikke fået fikset priserne. Man kan stadigvæk vinde sådan 500, og det giver overhovedet ikke mening. Se, der fandt jeg 500, og den siger minus 1.000 i profit. Men de koster jo altså 15.000. Så ja, det er lidt ærgerligt. Og Kit, han er vist... rolig lille boy. Okay, rolig. Kom nu. Kom her, så lad os... lad os. Så løb han sgu. Okay, lad os komme ned, tænker jeg. Og så lad os få solgt. det brugte vi lidt tid på. Så ja, det er sådan lidt. Lad os lige skrive. Ej, hvor var det godt. Okay, det her er der, hvor vi køber alting. Han kommer vist. Ah, så kommer han til Slashborn. Hvad er det for noget? Ah, det går lige lækkert at flække ham. Okay, lad os bare få solgt det her brød. Jeg ved ikke, jeg tror ikke... What? Okay, jeg troede ikke, jeg ville tjene så meget. Jeg har ikke spillet særlig meget, og jeg har hørt fra nogen af modsene, at det vist kommer til at koste... Hvad var det? 5 mil eller sådan noget? Det var sindssygt. Så ja, der er sindssygt meget, vi skal spare op til i hvert fald. Men lad os lige få solgt det sidste sukker, og så har vi det her weed. Eller seeds, mener jeg. Så jeg vil også lige tage agiret af. Jeg håber ikke, der er PD herinde. Og så lad os komme til sporten. Og jeg kan love dig for, at han sidder og camper der lige nu. Tjener han er her. Og men han der fugle, han har ikke hår. okay, han har ikke den ældre rang. Hvad så? Nå, men ja. Høj! Høj, okay. Javel, okay, ham der, han er så lidt, okay, sådan der. Lad os lige komme ind i sikkerhed med det her vagtgear, og så lad os smide det ind.
Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg skal stole på, at Jeppe han lige får købt data til cellen, men lad os håbe. Mikkel han har også noget vidt. Skulle han har været nede, og jeg tror, han har filmet det. Jeg er ikke sikker. Vi har sindssygt mange sige, så vi ikke, hvordan vi lige får delt det op. Jeppe han har en lille smule. Kasper han kommer til at optage meget snart Steneren, I kan i hvert fald. Så der er masser af minor life, hvis I har lyst til at se det, inde på de andres kanaler. Men jeg tænker i hvert fald, at det var det for den her video. Smid gerne en kæmpe like, hvis I vil se mere inden for Prison Life. Og ses vi i hvert fald næste gang. Hej alle sammen.